Så er jeg tilbage igen. Yep, tilbage. Yep. Åh, yep. Oh, drenge, det er nat ovenpå. Ja, det har det været en del tid. Det bliver dagligt om lidt. Burde det. Ja. Okay, jeg laver lige et par bukser. Jeg kan høre en zombie. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes altså også, jeg kan høre dig med ovenpå. Drenge, I kan vel godt finde her ned igen, kan I ikke? Jo, jeg kan godt finde dig ned. Du skal okay. Passe på, når vi går op. Jamen, jeg er på vej op. Okay. Problemet er bare, at jeg er deroppe nu. Er det net? Nej, det er lige turnet. Er der en af... Men jeg kan høre en zombie. Har du en, hvad hedder det, en jern pickaxe? En jern pickaxe. Nå, jeg har to jern her. Jamen, jeg har tre, så jeg skal bare lige vide, om du havde en. Okay, fint. Jeg laver en, og så hugger jeg lige det guld der. Prøv at tjekke mine lækre bukser. Jeg kan se en creeper her. Jeg tror faktisk, der er 8. Der er 8 guld her i den første. Okay, fint. Rimelig god start. Det er faktisk nok til et golden apple. Jeg nakker lige hurtigt en creeper. Det er faktisk præcis nok til et golden apple. Og den næste, der er kun 2. Sådan. Jeg kan høre en spider alt muligt. Okay, det er dag nu. Jeg henter vores stof. Der er ikke mere. Åh, der er en witch her. Fuck, det er jo nederen. Ja, nu. Den er tæt på vores items. Fuck. Jeg havde ikke så meget. Og jeg har tingene nu, jeg går ned. Åh, der er sugarcane. Skal jeg lige sætte dem ned? Ja. Jo, det kan vi gøre. Det er meget vigtigt, jo. Ja, det er præcis. Så kan vi måske også få lavet sådan en lille... Med dirt rundt om, og så en lille sø. Så vi kan plante dem der. Nå, ja. Hvad skal vi egentlig sådan gå hen nu? Der er jo ikke rigtig mere cave. Er der ikke? Nej, jeg tror ikke. Så dernede, der er bare en lava pool. Så vil jeg tage lidt mere træ med ned? Der er redstone dernede i hvert fald. Det kan vi jo ikke bruge. Nej. Så kan vi... Der vi plejer at lægge... Vi kan lave fælder. Ja. Så med vores base. Ja. Ej, det var mere guld herinde. Det bedste kæft. Jeg dækker lige ud til siderne. Der er en del guld her. Jeg tror faktisk, der er 8 igen. Det er sgu en rimelig god start. Hvor meget har jeg indtil videre? Jeg har 18 guld. Det er 2 æbler. Æbler. 18 guld, eller hvad? Ja. Hold da fede. Okay, jeg har næsten allerede et full set iron. Åh, der var lige en creeper, der buggede. Shit, man. Jeg går også lidt ud siden for at se, om jeg kan finde noget mere cave. Okay, jeg har nakket en creeper igen. Der er en spider her. Jeg ved ikke, om jeg burde gå for den, fordi at vi har brug for string, ikke? Og så vi kan få den på en måde, hvor den ikke når at komme ind på dig. Det er bare, at den er sådan oppe. Hvis du har slabs, den kan ikke komme igennem half slabs, så vil det jo være en god idé. Kom her. Ja, den er her. Ja, jeg fik den. Ej, der var endet string. Jeg åbner lige min cola. Det var ikke worth it. Velbekomme. Sidder bare her lonely og spiser min citronmåne, som allerede er indtørknet. Åh, der er en cave her. Fuck. Der kom sådan vand ud, jeg blev bare... Full iron. Jeg er full iron. God start, meget god start. Okay, skal vi lige have blokket lidt af for det her lava her, eller hvad? Der er en creeper herinde i den her cave. Emil. Der er en spider her. Nej, der var heller ikke noget string. Riff igen. Ja, jeg blokker lige lidt af for det her lava her. Ja. Skelet. Lol, der står 2 skeletter. Nej, har du venner? Ja. Eller var det bare dit mobilspil-app, som lige... Nej, jeg har venner og det hele. Jeg kan da bare, det der så tror bare med folk beskeder, så er det bare sit lorte app. Clash of Clans ellers. Ja. Og der er jeg faktisk i level 32. Ja. Jeg kan ikke huske hvad level jeg også spiller det. Åh, den creeper lige ved at eksplodere lige ansigtet på mig. Og der er sådan en creeper her. Lige holder mig væk. Lukker lige af. Jeg gør lige sådan, så der kun er et blok her. Sådan der. Der var tæt på, at der var en creeper, der sprang i fjeset på mig. Okay, der er ikke noget herinde. Jeg kommer nu. Nej, de kommer.
Yep, der kommer nogle creeper med ned. Jeg fik creeperen. Okay, godt. Er der noget mere? Jeg kan høre en zombie i hvert fald. Åh, der er jo noget guld der. Ja. Det er jo rigtig godt. Jeg prøver lige at gå ind og kigge. Jeg kommer ned nu. Kommer du med, Emil? Ja. Okay, jeg hugger lige det her jern her. Åh, jeg har sat base her. Ja, ja, ja. Du kan bare lige tage noget jern, hvis det er. Jeg kan bare høre en zombie. Spawner found. Jeg kan høre et skelet meget tydeligt. Ja, også mig. Eller jeg kan høre en zombie. Jern. Det var der spurgt. Sådan der. Okay, jeg laver lige noget til dig, Dudix. Nice. Hvor er den okay, zombie? Kan okay, jeg også høre den? Dudix? Ja. Cool. Der okay, lige... der var ikke mere i den cave her. Trist. Ja, så hugger jeg lige det guld, og så kommer jeg tilbage. Jeg ved i hvert fald fra mig og Mikkels experience. Der. Ja, okay. Jeg har 5 sticks på mig, så. Ja, jeg har 14. Mig og Mikkel, vi plejer sådan for at lede efter diamonds og så videre, så plejer vi bare, altså vi er jo 2 personer, og så plejer vi at straight mine sådan 3x3. Og når nu vi er 3, så er det jo 3x3 livet, og det plejer at give rimelig gode. Man kunne også gøre det, at prøv at se, nu prøver jeg lige at demonstrere. Wow. Åh, okay, der var cave. Yep. Tak fordi du fandt det. Ja, det var så lidt. Fuck, jeg har meget guld. Jeg kan lave 3 æbler. Åh, oh, shit. Åh, oh, der er zombien. Jeg nakker den lige. Okay, så er vi da ikke bange mere for den. Sådan der. Jeg kan lave 4 æbler. Lag. Okay, men jeg skal lige demonstrere det. Kom. Prøv at se her. Hvis du vil have det her område, ikke? Ja. Så kunne man gøre sådan, at der var en, der gik den der vej. Der var en, der gik der. Ja, og så en, der gik her. Fordi så vil man nemlig udnytte mere. Ja, det eller kan man faktisk endnu mere, fordi at de har jo... Men skal man kan se, de her 2 blocks her, jo. Ja, det er præcis. Sådan. Så hvis man nu sådan. Hvis man nu gjorde sådan her i stedet for... Prøv det. Jeg kan godt lide, at vi bare sådan en stor aftale på den her måde. Okay, har vi tjekket det her? Nej, ikke så meget. Se. En, der går der. En, der går... her. Det ville faktisk være en rigtig god idé, fordi... Og så en, der gik der. Ja. Fordi det, så ville de jo, få max... Og så måske en til tak op. Her. Det kunne man gøre. Kongens Jan har mistet et ekstra hjerte. Er det det, vi gør? Ja, det tror jeg. Okay. Det er i hvert fald rimelig bredt. Ja. Lige præcis. Så skal vi bare ned på læge... Jo, vi er nede på det rette læge lige nu. Ja. Yep. Der er noget lava herovre. Har vi overhovedet brug for mere iron? Rigtigt, tror jeg. Nej. Jeg går lige op og får lavet mig noget armor. Yep. Jeg glæder mig bare til den der diamond achievement der. den går længere ned her. Skal jeg prøve lige at hoppe derned? Nå, der var ikke så meget. Hvor er det, der er zombie og skelet og sådan noget? Hvor meget strength har I egentlig? 0. Jeg har 3 pile. Okay, godt. Jeg har rigtig meget ligegyldigt stof, som egentlig lige hurtigt smidt ud. Okay. Jeg ved heller ikke lige, hvad vi skal bruge gunpowder til. Måske sætte en T, hvis man er hurtig til at sætte. Jeg tror ikke, det er worth. Ej. Okay, jeg tror, det var alt, hvad jeg skal bruge. Jeg skal lige blokke det af, så vi ikke hopper ned og tager det. Sådan der. Perfekt. Hvad er planen nu? Har vi tjekket hele den cave ud der? Ja, det tror jeg. Så skal vi... Med mindre der... Nej, herop, herop. Okay, nice. Skal vi lige passe lidt på her. Shit. Der ligger noget jern her, og... Lapis, vi har lapis her. Godt nok. Jeg har fuldt armor nu.
Yes. Jeg har ikke mere eller flere fakler. Jeg har 6 stykker her. Jeg laver lige nogle flere. Ja, prøv lige. Og guld her. Ja. Han kom nogle diamonds så. der er lava dernede. Okay, den her, den er blind, og der er sådan kun iron og redstone. Og kul. Ja. Og er der heller ikke noget dernede? Jeg fik 6 stykker lapis. Jeg synes bare, jeg kan høre en alt mulig. En alt mulig. Ja, ja. Jeg er en zombie nu. Ja, samme her. Måske er det bare mig, der ikke har... Skal vi gå i gang med at strip mine, eller skal vi dække ud til nogle tider, eller... Jeg synes, jeg kan høre en zombie her. Eller der er en rimelig stor lavepøl her. Jeg prøver lige at lede efter zombien. Ja. Kongsi har fået et kult. Jeg kan bare se, der er rigtig mange, der har mistet liv allerede. Wow, jeg kan høre, der er zombie der. Jamen, jeg kan ikke finde den. Er den her bag? Jamen, det er det, jeg ikke ved. Jeg tror sgu den er herhenne. Ja. Ja, den er deroppe. Her inde bag det her grapple måske. Nej, jeg ved det ikke. Men sådan her får vi da også masser af... Hent. Yes. Ja. Yeah. Jeg tror altså ikke, den er herinde. Nej. Hvor meget flint har I? Jeg har også 2. Flint. Måske okay. Skal vi bare gå ned og strip mine. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo, kom herover. Så stripper vi samtidig med, at vi miner. Så... ja. Skal vi lidt ned af. Vi er på lag 14 heroppe. Skal vi lave jernpickaxe? Jeg har en, som næsten er død, så... Skal jeg lige gå tilbage og lave nogle? Ja, det kan du gøre. Og så lige til det der jern og mad. Kan du ikke også lave nogle jernbukser og nogle jernsko til mig? Jo. Nice. Okay, jeg har sat det op hernede til. Næsten. Okay, det er ved lag 11. Det er rigtig fint. Så tager vi nemlig lag 10, 11, 12, 13, 14 med. Jep. Okay, så det var der. Det der. Her. Der. Og så lige et til tak. Og så et tak opad. Og vi skal altid huske at crouche, når vi miner, fordi hvis vi nu står på lava, så... Ja, præcis. Okay, der er altså lava herinde. Tror I, det fører ind til noget? Måske. Der plejer at ligge diamonds rundt om lava, ved jeg. Det gør der nogle gange, ja. Så nu er det ikke sådan der. Og der er redstone. Og vi har været her. Miner de den her? Ja, vi har været her. Jeg har 3 iron pickaxe nu. Jeg kommer. Jeg skal bare lige tømme min inventory. Jeg går altså også bare i gang med mine. Ja. Nej, der er mere at lave. Og min pickaxe knækkede. Jeg har en pickaxe til det her. Jeg kommer nu. Goodie. Emil, du får lige den her. Okay, tak. Og Julix, du får lige det her. Så vil jeg også gerne med min. Havde du noget, eller havde du taget kulder med? Ja, jeg har taget alt det, der stod op med. Kan jeg så ikke lige få 10 kul? Yay, 11. Så kører vi. Vi skal bruge 5 diamonds til at starte med. Ja. Så er det bare derud af. Der er derud af. Derud af. Der er derud af. Okay, jeg har lige stødt. Ja, det var det samme med mig. Burde dem, der miner yderst, lave sådan nogle poke holes ud til højre? Det var nok en god idé, tænker jeg. Altså, vi behøver ikke sådan at lave dem så tit, det er bare sådan en gang imellem. Ja, så lige for at se, om der er noget, ikke? Ja.
køerne lige være. Vi er en roof forest. Oh. Og jeg håber ikke, der er nogen, der husker, at der var en jungle lige tæt på spawn, og så går hen for at tage, hvis der nu er meloner. Nå ja. Det var lidt nederen. Ja. Har I fundet noget indtil videre? Overhovedet ikke. Ingenting. Nej. Noget kul. Jeg har sammen her. Eller level 9. Ja, jeg har rigtig meget grund til diamant, kraftedme. Ja, yes. Nice. Okay, vi skal lige høre grunden om her, sådan, så vi så laver vi lige en Dia pickaxe med Fortune, Unbreaking, og jeg vil også have nogle Death Strider og Feather Falling 4 boots. Wow. Okay, jeg kan fortælle, det er 2 indtil videre. 3. 4, 5. 4, 5. Ja. Og 6. Oh. 4, 5, 6 stykker blev det til. Det er fint nok. Det er fint nok. Det er perfekt. Endelig. Så mangler det bare, at vi andre også finder noget. Ja. Okay, indtil videre så tegner det der på, at det er en meget god taktik. Ja. Det er noget, vi miner på. Bortset fra, at jeg ikke rigtig har fundet noget. Men det er da lige meget. Det er ikke det, der tæller, eller noget. Jeg kunne bare lige, det var sådan, vi skal bruge 5 diamanter, og så 1 minut efter. Kræft, det er med 6. Ej, det kunne være så nederen, hvis vi bare fandt 4, så vi ikke kunne det. Ja. Jeg har da jo mest fundet noget redstone og noget jern. Ja, jeg har også lige fundet jern, men jeg har kun lige hugget 1 blok af. Og jeg støtte på gravel nu. Okay, vi kan også godt lave FNS. Ja, vi det, okay. Det holder der mistet mindst liv, tror jeg. Ja, det tror jeg også. I gennemsnit i hvert fald. Ej, det er Carlsens hold. Ja. Var det sjovt, fordi den diamond, jeg fandt, eller de diamonds, jeg fandt, de var, det startede på gulvet, og så gik den ellers nedad. Gæt, hvad jeg fandt. Diamonds. Lapis. Nå. det er også fint. Jeg har 6 stykker. Jeg har 36. Okay. Jeg har 6 stykker. Yes, yes. Hvem er det egentlig, der miner hvor? Hvem miner i midten? Wow, I langt. jeg får I støder ind på noget lige om lidt. Har du fået en cave? Ja, lava. Fedt. Cave. Zombie også, kan jeg høre. Okay, hvis der flyder lava sådan ned fra og ud over os, ikke? Så skal vi bare sådan bakke. Tal mig. Det kunne egentlig være fedt. Kan du lige hurtigt sætte crafting table op, Topper? Ja. Så laver jeg en spand, og så tager jeg det der vand, der derovre. Ja, så kan vi lave det der uendelige vandblok. Ja, lige præcis. Ja, ja, lige præcis. Jeg kan høre skelet. Det er fake, man. Nico, din hat. Diamant? What? Nej, vel? Jo, seriøst? GG. Jeg har også fundet lapis. Wow, der er en kæmpe stor. Jeg fandt en zombie. Du ved, hvad episode 2 skal hedde. Okay, mit pickaxe, den er løbet tør. Jeg fandt også diamanter. What? Og guld. Der er en virkelig stor lava pøl hernede. Og en anden korte. Er der nogen, der har et jernpickaxe, så jeg lige kan hugge det der lige? Ja. 4 diamanter. Okay. Og mere guld. Der. Der er også noget lapis deroppe. Der er 4 diamanter indtil videre med mig. 5. Ja, der er også noget lapis. Ja, der er også lapis deroppe. 6. Jeg skal lige have det der vand der på en eller anden måde. 4. 5. 6 diamanter igen. GG, jeg fandt 4. Okay, jeg mener lige videre af den her vej. Ja. Durex, kan du lige sætte crafting table? Jamen, jeg ved ikke om... Jeg tror ikke, jeg har to det med. Nå, så jeg har nok. Jeg har 2 crafting tables faktisk. Laver bare et. Hvordan? Og så laver lige noget jern, så jeg kan lave noget mere tool. Yep. Okay, jeg støder ind på den her cave her sammen med jer. Super. Oh, okay, det var den her episode. Vi ses i næste episode. Hej.